En stor del af os er ret glade for at putte dem her i vores mad. Og det er da også nemt, for det får maden til at smage noget. Bruger du bouillon? Nej. Nej? Nej. Ja, det gør jeg. Aldrig? Meget sjældent. I supper og sauce en gang imellem. En gang imellem bruger jeg for at lige give det lidt mere kraft. Jeg bruger det til spaghetti og kødsovs, suppe, og jeg bruger mest det. Den der oksebouillon? Ja. Faktisk køber vi bouillon for omkring 100 millioner kroner om året. Langt de fleste som terninger. Og Knors oksebouillon-terning er den suverænt mest solgte. Kan jeg vide, hvad der er i? Når jeg laver bouillon, så skal der ben i. Men jeg kan ikke rigtig se nogen ben i ingredienslisten i sådan nogle terninger her. Der burde være en masse kødkraft i. Det er der i hvert fald i den, som jeg har tænkt mig at lave fra bunden nu. Og det tager tid, så vi må hellere se at komme i gang. Vi ved faktisk ikke, hvor lang tid det tager at lave en bouillon-terning, for ingen af de producenter, vi har spurgt, har vi vist deres produktion frem. Hverken Bon, Knor eller Oscar. Vi har også haft fat i supermarkederne, fordi vi ville se produktionen af deres egne bouillonmærker, også kaldet private label. For eksempel er Coops egen oksebouillon produceret i Polen, og den koster cirka det halve af Knors. Men supermarkederne har enten ikke svaret eller sagt nej til besøg. Og når de ikke vil vise produktionen frem, så må vi jo kigge dybt i ingredienslisten. Når du ser sådan en oksebouillon der, hvad regner du så med, at der er i? Altså... Man regner vel med noget oksesmag. Men det er bestemt ikke det eneste. Salt Smagsforstærkere. og palmefedt. Oksekødsekstrakt, Kemi er ikke med stærke side. 2,1% aroma, Så vi mono natriumglutamat. ekstra jomfruolivenolie og karamelliseret sukker og løgekstrakter, sellerifrø. Og natrium guanylat. Det lyder ikke som klassiske køkkeningredienser. Derfor må jeg hellere tage i laboratoriet. I mellemtiden arbejder Adam videre med sin noget mere besværlige bouillon. Jeg er taget til Hotel- og Restaurantskolen i København for at lave klassisk bouillon. Det gør jeg sammen med Benny Friis Jensen, der er lærer på skolen. Sådan en bouillon, eller fong, som vi kokke kalder den, som vi er ved at gøre klar til her. Hvordan lærer I eleverne at lave dem? Jamen, vi gør det, at vi sætter nogle ben over broen, som vi allerede har gjort nu. Så koger vi en suppe på baggrund af de her ben i rigeligt med vand, så vi får så meget vandaktivitet som overhovedet muligt, så alt smagen for benene kan komme ud. Det handler om at få den såkaldte umami-smag frem. Altså den smag, du kender fra kød, lagret oste. Smagen, som giver fylde i munden. Og hvor lang tid tager den proces? Jamen, processen tager fra vi starter med at bruge benene af, til vi er helt færdige. Kan den godt tage en 12 timer. Så hvis folk vil have et alternativ, så skal de sætte 12 timer af. Det skal de. Men til gengæld så får de også en super velsmagende bouillon, hvor så går man bare ikke tilbage til det andet. Det kan sagtens gøres på mindre tid. Har du kun et par timer til at lave fong, får du stadigvæk et rigtig godt resultat. Benny, kan du lige forklare mig, hvorfor det er, vi har brunet de her af? Vi får koloreret vores ben, det vil sige, vi får brunet dem af, så de giver noget farve til vores fong. Der kan vi jo sige, at i bouillonterningen, der putter man karamel i, fordi så ser den jo brun ud, og hurra for det. Jamen, lad os klø på. Yes. Når fongen har kogt i en times tid, skal der masser af grøntsager i. Og faktisk kan du sagtens bruge skralderne. Det er jo godt råd derude, at der er ingen grund til at smide det her ned til køkkenaffaldet. Man kan sagtens koge en fong på dem, der sidder masser af smag i. Et andet godt fif, det er, at hvis man tager de her 10 liter bouillon og reducerer til mellem 1 og 2 liter og kommer på isterningspose og smider i fryseren, jamen så har man sin egen bouillonterning. Men der findes alternativer til den hjemmelavede fong, og nemme genveje til umami-smagen, hvis du vil undgå industriterningerne. Vi har samlet de bedste tips og tricks på vores Facebook-side. Men hvor stor er forskellen på en bouillon-terning og så den hjemmelavede, som Adam og Benny har gang i? Det ved Carsten Olsen. Han er lektor i fødevarevidenskab på Københavns Universitet, og han skal hjælpe os med at kopiere en ægte bouillon-terning. Jeg har taget sådan en lille terning her med. Det er jo den mest solgte bouillon-terning overhovedet. Okay. Hvad er der i sådan en? Du kan sige, dels kan man mærke på konsistensen, at den er lidt fedtet, så der er nok en del fedt i. Og så er der formodentlig også en masse salt i. Hvis vi skal lave sådan en terning der, så har vi salt. Det har vi der. Det har vi her, yes. Det behøver vi ikke at forklare. Nej. Så er der palmefedt, står der her. Ja. Du har i hvert fald en stor klump fedt her. Ja. Det var det tætteste, vi kunne komme på palmefedt. Ja.
Nu det her det er kokosfedt, men stort set ligner det meget palmefedt. Og palmefedt har det er et billigt fedtstof, og når vi snakker vegetabilsk olie, så er det mest anvendte. Udover fedt og salt er der gærekstrakt og hele 3 forskellige smagsforstærkere i. Et af dem er mononatriumglutamat. Det er det, man sådan også kalder MSG, det er det 3. krydderi, og den blev udviklet tilbage i Japan i 60'erne og bliver produceret i tonsvis og tons skala. Tonsvis lige frem. Ja. Det 3. krydderi. Hvad er det kan? Jamen det kan fremme den smag, som man kalder umami, eller kødsmag, og det er ligesom det, der er tricket ved den her, det er, at man kan, og det er også derfor, at det dengang blev kaldt det 3. krydderi, det var, når det måske ikke smagte noget, så kunne man lige give det en lille pift. Det 3. krydderi er omdiskuteret, fordi nogle få ikke kan tåle det, men det er godkendt til fødevarer i Danmark. Nu kommer vi så til det spændende. Oksekødsekstrakt. Hvorfor bruger man sådan noget pulver her, hvis man gerne vil lave en bouillon, der smager af okse? Altså fordelen ved pulver her, det er jo, at alle de ting, vi stort set står med her, de er tørre. Der er lidt fedt, men det er også... Altså, så fordelen ved det her, det er simpelthen, det er nemt at dosere fra en pose. Og så er der maltodextrin i. Et pulver, der skal holde sammen på terningen. Og nemt går i opløsning, når vi smider den her i vand. Det er i hvert fald noget, der er ret fjernt fra bouillon i mit eget køkken. Endelig kommer vi frem til nogle ord, som jeg forbinder med mad. Olivenolie, løgpulver, karamelliseret sukker og sellerifrø. Men hvis vi skal lave sådan en terning her, så kræver det jo, at vi lige regner lidt på forholdene, på hvor meget der skal være af hver. Jo. Så vi vender tilbage. Men det kræver ikke meget hovedregning at se, at Knors terninger er de absolut dyreste. Knors bouillon koster 2,80 kroner per liter, altså når det er blandet med vand. Til sammenligning koster Coops Private Label lige under det halve per liter færdig bouillon. Og så har Coops Private Label-terning mere kødekstrakt og markant mindre salt end den dyre fra Knor. Den dyreste bouillon, vi kunne finde, var Knors flydende oksefong til 37,95 kroner per flaske. Eller omregnet til liter færdig bouillon, 9,40 kroner per liter. Det er 683% dyrere end Coops. Først er det Coops bouillon-terning, så er det Knors bouillon-terning, og så er det Knors flydende fong. Lad os starte med den her fra Coop. Der er enormt stor visuel forskel på dem, ikke? Fagmæssigt. Ja, virkelig. Den smager sådan af... Den smager jo lidt af oksesuppe, og så smager den utrolig meget af gammelt stødt peber, synes jeg også. Hvid peber, ja. Der er ikke så meget salt i den her. Ikke nogen stor kraftighed. Altså jeg vil sige, det der kunne man være kommet ret langt med nogle løg og noget peber, og nogle laurbær, måske lidt timian, som havde kogt, og så noget salt og noget olivenolie. Der vil man kunne ramme en smag, som var mindst lige så kraftig som det der. Lige præcis. Det næste, det er Knors. Det er Knors. Der ligger... Det er næsten ikke engang fedtperler. Det er lige før det er et fedt lag, vi har på toppen. Det er klart, lidt mere lys. Voldsomt meget fedt. Fornemmer det helt tydeligt. Men også meget salt i det. Meget mere salt end den anden. Meget mere salt end den anden. Den sidste er købefongerne, af købebouillonerne. Og det er Knors... Deres fine produkt, hvis vi kan sige det. Det er den flydende fong, som de kalder for fong og ikke bouillon lige pludselig. Ja. Umiddelbart så smager den bedre end de to. Den smager lidt mindre kemisk. Og heller ikke så meget fedt. Du får ikke den der fedme ind. Men jeg synes, den er meget, altså den er meget, det lyder måske fjollet, den er meget ensporet smagsmæssigt. Nu er der også markant mere kødekstrakt i den her. Ja. 7,5%. Men en ting er, hvad vi to kan stå og blive enige om. Noget andet er, hvad forbrugerne vil sige til det her. Det skal jeg ud og finde ud af lige om lidt. Hvad består Knors okseterning helt præcist af? Knor har som sagt ikke vil vise os produktionen, men Carsten Olsen har regnet på ingredienslisten. Vi skal jo have lavet et halvt kilo af sådan noget bouillon her. Så laver vi en lille fin terning til sidst, men så bare så vi kan se, hvad vi er ude efter. Skal vi starte med at veje saltet af? Ja, lad os gøre det er jo den første ingrediens, ifølge ingredienslisten. Jeg kan hive låget af, så får du lov til at lave resten. Så gør jeg ikke noget forkert. Omkring halvdelen af en Knor oksebouillon-terning er salt. Helt præcist 53%, når vi retter det naturlige salt fra smagsforstærkere og gærekstrakt med. Sådan der. Ja. Det var en ting. Så er det fedtet. Nummer 2 på listen er de smagsløse fedtstoffer i den billige ende, palmefedt og fuldhærdet palmefedt. De næste ingredienser er 3 forskellige smagsforstærkere plus gærekstrakt. Og først langt nede kommer det, der pryder forsiden, oksekød. Det er oksen, du har været af der? Det er oksen.
Må jeg lige prøve at dufte til den en gang? Det lugter mest bare ikke så rart. Helt til sidst kommer de ingredienser, vi kender fra køkkenet. Sådan der. Det var så sellerifrøene. Så har vi hele ingredienslisten samlet. Altså når jeg kigger på pakken, der er nogle løg foran, og der er i hvert fald en stregtegning af en okse. Jo. Der er ikke meget her, der minder om de råvarer, jeg ville bruge til en bouillon derhjemme i mit eget køkken. Hvad tænker du om den her palette af ingredienser? Det er nogle ingredienser, som industrielt er nemt at håndtere. Jamen, så er det jo bare at få det blandet sammen. Ja. Få det lavet til terninger. Jo. Så kommer oksen. Ja. Du er klar til løg? Ja. Og den sidste? Sætter du? Sætter i, ja. Så er der ud af kage. På køl? Ja, nu skal massen, der primært består af salt, fedt og smagsforstærkere, køles ned. Sådan, vores egen hjemmelavede oksebouillonterning. Og vi ved nu, at selvom der er en okse uden på pakken, så er der ikke særlig meget okse i selve terningen. Men det kan lade sig gøre at lave en bouillon på ren okse. Det kan det, hvis man spørger Karnet Natural Taste i Løgstør. Her producerer man oksebouillon på 100% oksekød. Det er Johnny Koch, der står for produktionen. Det er en ordentlig mængde okseben, vi har her. Det er okseben, ja. Hvor får I dem fra? Dem kører vi fra Himmerlands Kød i Farsø, som er ca. 45 km herfra. Så Johnny, nu er vi kommet ud i jeres produktionskøkken, kunne man næsten kalde det. Der er nogle store gryder. Hvad er forskellen på det, I laver her, og så det, man laver hjemme på komfuret? Jamen, der er i og for sig ikke nogen forskel. Altså, vores gryder er måske lidt større, men vi har oppe i tanken nu, som vi så, vi har noget vand i tankene, og vi har nogle okseben deri. Så det, vi gør nu de næste 3-4 timer, det er, at vi koger på de her ben. Det er processen fremadrettet. 3-4 timer? 3-4 timer her. Det er nok til at koge smagen ud af? Det er nok til at koge smagen ud af det, vi gør nu her. Det er altså hurtigere end den hjemmelavede, som vi kogte tidligere, og den er noget mere simpel. Jeg tilsætter jo grøntsager, smagstoffer. Hvorfor bruger I ikke sådan noget i jeres former? Men det gør vi ikke. Vores produkter bliver brugt af hovedsageligt af fødevareindustrien. Og der er man interesseret i, at de produkter, man køber, er nemme at label og nemme at bruge. Det eneste, der skal tilsættes, er salt. Jeg synes, det er overraskende, at du nærmest som en af de eneste laver et produkt, som består af 3 ting. Okse, vand og salt. Og de andre produkter, man kan få, de tilsætter en hel masse tilsætningsstoffer. Altså, det lyder umiddelbart meget dyrt. Hvordan hænger det sammen økonomisk, det her? Jamen, det hænger sammen med, man kan sige, vores største råvarer, eller vores største omkostning, det er jo helt til vores råvarepriser. Og hvordan de andres omkostninger hænger sammen, det ved jeg ikke, kan man sige. Men vi kan uden problemer levere de varer, vi snakker om her, ude i detailhandlen, til de kilopriser, vi ser, der ligger på tilsvarende produkter derude. Det vil vi ikke have problemer med. Så er vi kommet ud i jeres pakkeri her. Der bliver pakket fond eller bouillon i store dunke her. Ja. Det er ikke lige frem til herre fru Jensen og supermarkedet? Nej, det er 12,5 kilos dunke, så de bliver solgt til industrien. Og det er jo noget drøjt i brug. Hvor meget suppe bliver der ud af sådan en dunk her? Jamen altså, vi anbefaler, at vores kunder de bruger ca. 1%. Så den kan bruges til meget fødevarer. Altså sådan en bouillonterning, den består jo hovedsageligt af fedt og salt, og så nogle tilsætningsstoffer og aromagivende stoffer. Hvorfor er det ikke nødvendigt i jeres? Jamen, det er fordi, at det vi forsøger at arbejde ud fra, det er at bruge den naturlige umami-smag i kødet. Og kød består af aminosyre, og det vores koncept går ud på, det er at gøre kødet flydende. Og når vi gør det kød flydende, så har vi frie aminosyre. En af aminosyrene er glutamat, og glutamat er den, der giver mundfylde eller umami-smag. Vi kender det samme for soltørrede tomater og nogle oste, som også kan bidrage med den umami-smag. Det lyder godt, men næsten hele produktionen bliver sendt til udlandet. Og det er producenter af for eksempel burger, altså McDonald's, det er ikke McDonald's, men en svensk konkurrent. Det er pølseproducenter, det er pålægsproducenter, det er suppeproducenter, det er fondproducenter. Hvad laver en bouillon i en burger? Jamen, den smagsgiver. Så man har tidligere i denne her burger, som vi snakker om her, har man tidligere brugt gærekstrakt for at smagsøge burgeren. Og der har man så valgt, at man godt vil have et helt rent produkt, og så har man i stedet for gået over og udelukkende brugt vores som smagsgiver. Så i dag sælger man altså den her burger med en oksekød, og så noget oksefond for os. Så man propper simpelthen den her oksefond ned i kødfarsen? Og gøre smagen... For at få noget kedeligt kød til at smage af mere? Sådan vil jeg ikke sige det, men for at få endnu mere umami-smag, og for at gøre slutproduktet saftigere, ja.
Jamen, skal vi ikke smage på det? Jo, lad os det. Den er godt tyk i det. Sådan lidt sirupsagtig, men egentlig ikke så mørk. Nej. Det var også, fordi du ikke bruner dem af, tror jeg. Jeg bruner dem ikke af. Nej. Lad os prøve. Er du gal? Der er virkelig drøn på i hele munden her. Meget salt. Saltet er der i starten, men den skulle meget gerne brænde af. Og når den brænder af, så den fordufter, så hænger der sådan et kødgardin i hele mundtøjet. Og det der er ideen. Så du skulle meget gerne have nu kunne føle den her umami-smag og smag. Altså en smag, der bliver der længe, og en smag, der egentlig er, at du får lyst til at vandre rundt med din tunge inde i munden. Vil du have en til? Jeg tror, vi stopper med den første der. Der findes altså alternativer til gærekstrakt og smagsforstærkere. Det bliver bare alt sammen solgt til udlandet. Men er det i orden at kalde terningen for okse, når den kun indeholder 2,1% okse? Det vil jeg spørge Camilla Utzen fra Forbrugerrådet om. Er der ikke en nedre grænse for, hvor meget eller hvor lidt oksekød der skal være i, før man må kalde det okse? Desværre at finde sådan en grænse ikke. Ja, hvis man lige præcis tager udgangspunkt i den her, så er det jo faktisk 53% af den, som er salt. Altså forholdsmæssigt burde det så ikke have en saltterning i stedet for en oksekødsterning? Jo, det kunne man overveje. Eller smagsforstærkerterning, fordi det er jo virkelig også det, der giver den der sådan lidt bouillonagtige smag. Og så er der en masse fedt i, som kommer fra palme, så det har slet ikke noget med en okse at gøre. Men hvordan kan det være, at det er tilladt så? Jamen altså, det er jo tilladt, fordi der er den der lille bitte smule mængde okse i. Men det er jo der, hvor vi siger, at den er meget, meget, meget lav. Altså grænsen for, hvad man må og hvad man ikke må, den går jo ved, når noget er vildledende. Hvad skal der til, før man er vildledende på området med bouillon? Den er ikke vildledende i lovens forstand, fordi der er den her lille smule i, og fordi vi har vendet os til gennem mange, mange år, at oksebouillon er et produkt fyldt med smagsforstærkere og med ekstremt lidt okse i. Der er nemlig stor forskel på, hvad de forskellige mærker koster og indeholder. Det kan du se på vores Facebook-side. Men hvorfor er supermarkedernes private label-terninger så meget billigere end Knorrs? Det er faktisk tit sådan, at supermarkedets private labels er billigere end mærkevaren. Og det er jo fordi, når man køber mærkevaren, så betaler man også for brandingen af produktet og for hele den værdi, der ligger i sådan et brand. Fordi som forbrugere, når vi genkender et brand, så har vi en ekstra tillid til det. Vi køber det velkendte. Og så skal man jo også huske på, at et produkt som sådan en terning, det er jo et meget billigt produkt, så derfor vil vi ikke opdage som forbrugere, hvis der lige er lagt 100% oven i prisen, fordi det er jo stadig relativt billigt. Men det kan jo blive mange penge for producenten. Skal jeg vide, hvad Knorr siger til det? Så er der blevet en afgørelsens time. Vi skal se, om folk helst vil have den billige fra Coop, eller den dyre fra Knorr. Skal du se, vi har været ude og købe os de 2 forskellige bouillonner, som jeg vil have dig til at smage på. Ja. Og fortæl mig, hvad du synes om den. Smager lidt tyndt i det? Det kan godt være, den var den bedste. Det er muligt. Ja. Ja, den er mere fyldig. Den positive er, den ikke salt. Den bliver mere fyldig. Så vælger du den der. Ja. I Østefælde, så den der. Den herovre. Jeg synes faktisk, at den her smager bedre. Ja. Hvorfor en af de her 2 synes du så bedst om? Så ville det være den der. Den ene er dobbelt så dyr som den anden. Nå, okay. Hvorfor en tror du er dyrest af de 2 her? Det er nok den der. Det er så den billige fra Coop, og den her, den er klassikeren fra Knorr. Okay. Og så har vi faktisk, bare som en lille gimmick og lidt uden for konkurrencen, så har vi lavet vores egen oksebouillon på brændte okseben og grøntsager. Og mere grøntsagssmag i hvert fald. Så vil jeg vælge den her. Føle, jeg fik noget mere ordentligt. Nej, den prøver jeg mig ikke så meget om. Så prøv at fortælle mig, hvad du synes om den i forhold til de andre. Vores lille smagstest her, den ender ud med en lille sejr til Coop. Og så er jeg jo lidt ked af, at der var en hel del, der ikke kunne lide min egen hjemmelavede oksebouillon. Det er Unilever, der står bag Knorr, og de har sagt ja til et interview med deres ernæringsansvarlige diætist Eva Skog. Og jeg begynder med at spørge, hvorfor vi ikke må se fabrikken, hvor de laver deres bouillonterninger. På grund av livsmedelssäkerheten och hygienregler så har vi varit tvungna att strama upp reglerna för besök. Så vi tar inte emot några externa besök inne i fabriken. Nu mødes vi så her i jeres demonstrationskøkken i stedet for. Og der har I jo også fine råvarer liggende fremme. Hvad har de her råvarer med jeres bouillonterninger at gøre? Ja, men de råvarorna som vi ser just här så är det ju selleri som ingår. Och sen så är det också lök. Der er i hvert fald sellerifrø i. Og så er der løgekstrakt. Ja. Der er ikke så meget gulerødder eller fennikel eller altså der er ikke nogen af de her råvarer du ser her. Inte den oxbouillongen, nej. Hvis vi nu tager udgangspunkt i jeres
ingrediensliste her. Altså, en oksebouillon, så skulle man mene, at så er det oksen, der ligesom er det helt afgørende. Men der har I altså kun 2,1% oksekødsekstrakt i. Hvorfor har I ikke mer okse i jeres oksebouillon? Det kan verka lite kanske, men det är ett väldigt koncentrerat avkok av färskt kött som vi använder. Och sen är det övriga ingredienser då som ger den här goda smaken av oxbouillon, som då våra kockar nere i Tyskland, utvecklingskockarna, blandar så att vi får den goda smaken som vi vet att våra konsumenter vill ha och tycker om. Altså de første ingredienser, der er nævnt her, det er salt og palmefedt. Altså det er faktisk næsten en fjerdedel af sådan en terning her, 23%, som er fedt, og mere end halvdelen, som er salt. Altså at dømme ud fra de forhold, burde det så ikke i stedet for at hedde en saltterning, i stedet for en oksebouillonterning? Vi vet ju att våra konsumenter vill gärna ha lite sälta i buljongen. Nu är det så att på vår hemsida och i våra recept där ingår buljong, den här oxköttsbuljongen då, så är det inget extra salt tillsatt. Och vi talar också om för våra konsumenter på hemsidan att man inte behöver tillsätta något extra salt. Så det är helt naturligt att halvdelen af sådan en terning er salt? Cirka hälften i den är salt, det stämmer. Ja, lige lidt over. Så putter I også smagsforstærkere i. Der er jo 3 forskellige plus skærekstrakt. Hvad er det her smagsforstärker för noget? Som man hör av ordet så är smakförstärkare något som förstärker smaken av något, och det här fallet då de andra ingredienserna. Så man kan ju säga att oljan och fettet och saltet är också egentligen smakförstärkare. Det är just den blandningen som ger den godaste smaken som vi naturligtvis provar både på konsumenter och i vårt eget kök. Altså her er der tale om et produkt, som der er allermest salt, så er der fedt i, og så er der smagsforstærkere. Og der er mere smagsforstærkere i, end der er okseekstrakt. Men det som är viktigt i den här buljongen, det är ju den smaken man får i den slutliga produkten. Och som jag nämnde, man kan inte riktigt jämföra en sån här buljongtärning med en hemlagad buljong. Och därför behövs det de här ingredienserna. Men vi vet ju också att det finns konsumenter som kanske är lite bekymrade över smakförstärkare. Men man måste komma ihåg att de här smakförstärkarna är godkända av EU. Det finns inte kända allergier mot dem. Men kunne man ikke sagtens have undgået at putte så mange smagsforstærkere i, hvis man bare puttede noget mere okse i, som er det, man gerne vil have det til at smage af jo? Fast då kanske vi inte skulle få den goda smaken. Vi har ju jobbat med buljonger i över 100 år och vi har väldigt mycket kunskap om det. Och vi har ju då funnit ut av att det är den här blandningen som ger den goda smaken. I er jo førende på markedet for bouillonterninger, og det er både på pris, også på salt og på fedt. Og man må sige, at det er jo et dygtigt stykke arbejde, I har lavet. I får folk til at betale dobbelt så meget for en terning, hvor de oven i købet også får mere salt og fedt i. Hvad tænker du om det? Vi har ju väldigt höga kvalitetskrav och vi satsar väldigt mycket utvecklingspengar på att utveckla våra produkter. Och det kostar. Sen kan inte jag uttala mig om innehållet i andras produkter, det känner inte jag till. Men det blir en produkt som kostar lite mer, men man får väldigt hög kvalitet. Hvis du vil prøve kræfter med den klassiske bouillon, eller en, som er lidt nemmere, så se opskrifterne på vores Facebook-side. Og gider du ikke det, miniatyr, i stedet for til de her terninger, så kan du jo overveje, hvor meget du vil betale for salt, fedt og smagsforstærkere. Se med i næste uge, hvor det også skal handle om noget, som vi spiser i stor stil. Og som jeg elsker, lakrids. Vi ses. Trafikulykker koster hvert år hundredvis af mennesker livet eller førligheden. Så kommer der et sygeplejerske ind til mig, og så siger hun så, Allan, du har brækket ryggen, og du kommer højst sandsynligt ikke til at gå igen. Ja, ulykkerne koster dyrt, også økonomisk. Vi ved i dag, at en ulykke gennemsnitligt koster i størrelsesorden omkring 4 millioner. Og mange ulykker kunne måske helt undgås. Se hvordan og hvor meget det vil kunne spare os for i penge i morgen 21:55 her på DR1. Så kan jeg sige velkommen til Katar, velkommen til VM i herrehåndbold på aftenen, hvor Danmark spillede den 3. kamp i gruppen. Det var mod Tyskland, og her skal vi lige se et par højdepunkter fra kampen. 2 islandske trænere og en flok spillere, der kender hinanden fra især den tyske Bundesliga. Derfor også en intens affære fra start, hvor Mikkel Hansen blev mandsopdækket. En taktik, der indledende gav problemer i angrebet. Tyskerne hurtigt foran med 3-1.